Hej og velkommen til AAU Play. Jeg hedder Malene Charlotte Larsen og er ansat på Aalborg Universitet Institut for Kommunikation, hvor jeg forsker i børn og unges brug af sociale medier. Og det har jeg faktisk gjort i, jeg tror det er 16 år efterhånden, og har jo fulgt med i den her udvikling, der har været inden for det sociale medielandskab. Og det er noget af det, jeg vil tale om i den her forelæsning. Især vil jeg se på det, man kunne kalde et-kliks interaktioner på de her sociale medieplatforme. Og det er det, vi kender som likes. Så vi snakker lidt i dag om like-kultur på sociale medier, og hvordan vi med et enkelt klik kan interagere med hinanden. Jeg tænker, at vi skal starte med at tage udgangspunkt i den udvikling, der har været inden for det her sociale medielandskab. For der er sket rigtig meget, bare på de år, jeg har forsket i børn og unges brug af sociale medier i Danmark. Vi har set en udvikling fra, at vi her i Danmark har brugt det, man kunne kalde første generations sociale netværkssider. Det hed det faktisk ikke dengang. Vi kaldte det ikke engang sociale medier. Vi kaldte det mødesteder på internettet eller chat, fora osv. Så der er sket rigtig meget, siden vi, særligt børn og unge, kommunikerede på nogle af de her første platforme, som f.eks. Arto.dk eller NationX, til at vi jo i dag primært bruger de her store internationale big business platforme, som jo Facebook eller Instagram eller Snapchat osv. er eksempler på. Og noget af det, vi jo ser med de her platforme i dag, det er jo, at de er voldsomt drevet af forretningsmodeller, og de er jo præget af, at der er nogle bestemte algoritmer, der sætter nogle betingelser for, hvad vi kommer til at se, når vi besøger de her platforme. Så det er blevet voldsomt kommercielt i dag, og det er også blevet drevet af, at vi som brugere ikke har så meget magt længere. Man talte jo om, da de sociale medier først kom frem, at det her det var meget demokratiserende for brugerne. Nu kunne vi alle sammen få en stemme i den offentlige debat. Vi kunne ytre os, vi kunne lufte vores utilfredshed med virksomheder osv. Vi kunne gøre brug af den her brugergenererede indhold, som det også var kaldt. Så man taler virkelig om, også inden for forskningsverdenen, at vi er gået fra den her netværkskommunikation, som foregik primært på brugernes præmisser, til det, vi i dag kan forstå som platformssocialitet. Og det vil sige, at vi socialiserer på platformenes præmisser. Så det er for eksempel ikke os, der er særlig meget herre over, hvad vi ser, når vi logger ind på Facebook eller Instagram. Det er styret af de her markedsinteresser, hvor det jo er i platformenes interesser, at dem, der betaler for, at vi skal se noget bestemt, at deres indhold dukker op først. Så den her algoritmebaseret sortering, der er indhold, den betyder noget for vores venskaber også. Det kan være, at I ser mere kommercielt indhold, end I ser indhold fra jeres venner, når I logger på for eksempel Facebook eller Instagram. Og det er noget af det, der præger den her platformsocialitet, vi ser i dag. Så der er også sket en udvikling inden for de seneste 15-20 år, hvor vi er gået fra primært at gå på internettet via vores computer, vores stationære eller bærbare computer, til at det i høj grad er blevet mobil internetbrug. Smartphonen er for alvor slået igennem, og det betyder jo også, at vi ikke længere bruger de her sociale netværkssider, men vi primært bruger sociale medier via apps. Så vi har vores netværk med i lommen, og det har jo så også betydet, at, og det er i hvert fald noget af det, jeg kan se fra min egen forskning inden for børn og unges brug af sociale medier, at den her meget sådan teksttunge måde at kommunikere på, hvor man skrev lange kærlighedserklæringer til hinanden om, hvor meget man elskede hinanden og hvor meget man betød for hinanden, så kommunikerer vi meget mere visuelt i dag. Vi tager sjove selfies eller billeder af dobbelthager og sender til hinanden som en måde at vedligeholde relationerne på. Og noget af det, der også er fulgt med, at vi har vores sociale medier med i lommen, er jo, at det er blevet let at scrolle rundt og kommunikere via det, som jeg lige startede med at introducere, nemlig de her et-kliks-interaktioner, altså at vi kan kommunikere via et enkelt klik. Og det er så det, jeg gerne vil fokusere på i forelæsningen her, de her et-kliks-interaktioner. Og hvad er det egentlig? Jamen, det at like, det er jo en af de allermest centrale interaktionsformer på tværs af sociale medier. En et-kliks interaktion kan forstås som synes godt om, og det er de her opadvendte tommelfingre, vi kender. Det er også andre steder, som for eksempel på Instagram et hjerte. På Twitter var det tidligere en stjerne. Twitter er også gået over til at benytte sig af et hjerte nu. Og på Google Plus, dengang hed det plus et.
Og de kan beskrives, alle de her etkliksinteraktioner, som paralingvistiske digitale affordances, som dækker over nogle af de her tegn på sociale medier, som faciliterer kommunikation, men uden at man har specifik sprog tilknyttet de her beskeder. Der er spor af nogle sproglige talesættelser. Vi ved som regel godt, hvad et like betyder. Det betyder synes godt om. Men det betyder lidt mere end det, og der er mange forskellige måder at forstå de her etkliksinteraktioner på, fordi like-knappen, hvis vi bare tager den, som den ser ud på Facebook, trods sit meget, meget simple design, så medfører den faktisk nogle ret sofistikerede og forskellige artede former for social interaktion, som vi skal gå lidt i dybden med. Der er nogle finske forskere, der tilbage i 2015 satte sig for at prøve at undersøge de motiver, vi har, og de forskellige betydninger, vi tillægger det at like noget på Facebook. Og de fandt ud af, at der var mindst 16 forskellige typer af likes. Så vi har selvfølgelig det klassiske indholdslike. Jeg likede, fordi jeg godt kunne lide det delte indhold. Så findes der også noget som et medlidenhedslike. Jeg likede, fordi ingen andre havde liket det her opslag, og jeg havde ondt af den, som havde delt opslaget. Et netværkslike. Jeg likede, fordi jeg lige tjekkede, hvem der ellers havde liket det her opslag, og deriblandt var der mange, som er vigtige for mig, så jeg vil egentlig gerne forbindes med de her mennesker, som også liker det her opslag. Et venskabslike. Jamen, jeg likede, fordi vedkommende, som har delt det her opslag, er vigtig for mig. Det er en af mine venner, så selvfølgelig skal jeg like vedkommendes opslag. Så kunne der være sådan noget som et gensidighedslike. Jeg har liket, fordi vedkommende ofte liker mine ting, så jeg må hellere lige like tilbage. Så kunne der også være det, som forskerne definerer som et facade-like. Jeg likede, fordi jeg gerne ville tage mig godt ud over for mine Facebook-venner. Så det at like sådan noget som det her indhold, det får nok mig til at tage mig godt ud. Så har jeg efterfølgende, sammen med mine studerende, lavet opfølgende undersøgelser i forhold til det her med at like, og vi har faktisk fundet mindst 15 yderligere typer af likes. Så det kunne være sådan noget som et algoritme-like. Jeg likede for at forstyrre eller forvirre algoritmen, for at få indflydelse på, hvad der kommer til at dukke op i mit newsfeed fremover. Et profilbillede-like. Det er simpelthen kutyme at like venners profilbilleder, når de har uploadet et nyt profilbillede. Det skal jeg bare gøre. Et konversationsregulerings-like. Og det handler jo om, at vi regulerer vores konversation. Så det kunne være, at man liker, når man deltager i en tråd, fordi at så kan de andre se, at man har læst deres kommentar. Det kunne også være, at man har haft en lang kommentarudveksling, og så når man gerne vil lukke den her udveksling ned, så liker man i stedet for at skrive mere. Det kunne også være et bogmærke-like. Jeg liker for at kunne vende tilbage til opslaget senere. Eller et reaction-ambivalens-like. Og det er jo så efter, at Facebook har introduceret de her reactions. Så kan man like, hvis man ikke lige kan bestemme sig for, hvilken reaction man skal bruge. Og så kunne vi nævne en sidste ting, som jeg tænker mange måske har været ude for, særligt når man ligger i sofaen med sin smartphone i hånden, et fumle-like. Jeg kom til at trykke på like-knappen ved en fejl. Og det er der jo faktisk mange særlige kendisser, der indimellem kommer ud i en mindre shitstorm omkring, at de har liket et eller andet, hvor man tænker, hvorfor liker du lige den type af indhold på Facebook? Så det vil altså sige, at der findes mindst 30 forskellige typer af likes på Facebook og på tværs af andre sociale medier. Og det skal altså forstås som forskellige motiver eller tolkninger bag det at like. Og hvis vi lige hurtigt hopper til like-knappens historie, så er det jo lidt interessant, hvordan den udvikling har været. Fordi i 2007 blev den her like-knap, altså med den opadvendte tommelfinger på Facebook, introduceret som The Awesome Button. Og det er jo interessant at tænke på, hvordan det nok ikke helt var slået igennem, hvis den var blevet ved med at hedde det. Nu har vi jo det at like som et verbum, at man liker noget. Vi ved alle sammen, hvad et like dækker over. Jeg tror ikke, det var blevet lige så stort, som hvis det hed Awesome. I 2009 kom det til at hedde Like Button, og i 2010 skete der det, at vi kunne dele alt indhold. Så vi gik faktisk fra en mere privat måde at like på til en meget offentlig like-funktion. Altså at det at like var bare noget, der skete imellem to personer, men nu bruger sider som Facebook det også meget strategisk til at præsentere hinanden for indhold. Og det, vi har liket på tværs af platformer og sider, kan vi se og kan blive brugt i, man kan sige, Facebooks markedsføring og måde at føre deres indhold frem på.
Der har løbende været overvejelser på Facebook i hvert fald om, der skulle være en dislike-knap, men det har man bevidst fravalgt af to årsager. For det første så er man bange for, at folk ikke har lyst til at dele noget, og det er jo ligesom det der deres forretningsgrundlag, at vi deler noget ud af vores personlige liv. Så man var bange for, at der ikke ville være personlig deling af indhold længere, og så var man også bange for, om det ville skabe, altså hvad det var for en stemning, det ville skabe. At der kom en dårlig stemning på siden. Så man indførte i stedet for i 2016 de her reactions, som udover selvfølgelig den klassiske like-knap, var love, haha, wow, og sad og angry. Og det har jo så nuanceret en måde, hvorpå vi via de her et-kliks-interaktioner kan interagere på og relatere os til hinandens indhold. Og nogle af de her forskellige typer af likes, som jeg nævnte før, kan jo så være blevet erstattet af nogle af de her reactions. Og så er der faktisk sket det for nylig under coronakrisen, at Facebook introducerede en omsorgs-reactions, altså sådan et kram, nu hvor vi ikke kunne kramme fysisk længere. Et teoretisk grundlag, hvis man skal knytte det til den her type af forskning, kunne være sådan noget som ansigtsarbejde fra Goffman. Goffman arbejder jo med, at man forsøger hele tiden i alle mulige sociale interaktioner, man indgår i at opretholde sit ansigt ved at følge en bestemt linje. Og det kan vi også godt sige, at vi gør på Facebook og andre sociale medier. Der udfører vi også hele tiden ansigtsarbejde. Vi skal helst ikke tabe ansigt, og vi hjælper sådan set også hinanden med ikke at tabe ansigt. Og det er så noget af det, man kan sige, at vi gør, når vi liker på Facebook. Når vi modtager likes, så kan det være en måde, at andre bekræfter vores ansigt på. Vores ansigt kan blive truet, hvis vi ikke får nogen likes. Og derfor er det jo ret interessant at se på, at jeg for eksempel i min forskning har citater fra unge, der siger, at hvis ikke man får nogen likes inden for 2 minutter, så sletter man jo opslaget. Så det der med at opretholde sit ansigt via interaktioner og de her et-kliks-interaktioner på sociale medier, det er noget, der fylder, særligt også hos børn og unge. Og man taler faktisk om, at når det foregår online og i sådan en medieret interaktion, at man kan sige, det er et udstrakt ansigt. Forskerne kalder det for stretched face, det vil sige, der er faktisk en længere periode, hvor du risikerer at tabe ansigt. Så når Goffman taler om, at hvis man snubler, og man hjælper hinanden med at opretholde ansigt, vil jeg sige, ups, og man selv lige kommenterer, hov, der lå vist en sten, så kan man sige, at det her tidsrum, hvor man kan tabe ansigt online, er faktisk meget længere, fordi ens interaktioner og ens opslag og ens måde at interagere på ligger der. Så vi har en asynkron temporalitet, der gør, at vi kan tabe ansigt over tid på et medie som Facebook, eller det kunne også være Instagram. Så kan man så spørge sig selv, hvorfor er det her vigtigt at forske i? Jamen det er det for det første, fordi det at like, det er faktisk på tværs af sociale medier en af de mest centrale interaktionsformer, vi har, og noget af det, som alle gør flere gange i løbet af en dag. Så kan man sige, der er også blevet kommet et økonomisk aspekt ind i det her med at like. Man snakker om the like economy. Altså det her med, at det faktisk den her stigende kommercialisering og algoritmerne kommer til at være præget af, hvad vi liker. Så det kommer også til for eksempel at have en indflydelse politisk, når vi snakker amerikanske præsidentvalg og så videre, og at valgkampen i virkeligheden foregår på de sociale medier, og kan man få folk til at like fake news, jamen så er det noget af det, der kan gøre, at visse ting og visse informationer kommer til at sprede sig. Så vi er faktisk alle sammen med via de her små kliks til at påvirke både den politiske og den forretningsmæssige dagsorden indimellem. Så kan man også argumentere for, at likes er blevet en gangbar valuta. Det er noget, som mange unge, ved jeg fra min egen forskning, er meget bevidste om. Man har faktisk fundet ud af, at nogle de indgår sådan nogle like-alliancer, hvor man siger, at hvis du liker noget over hos mig, så liker jeg også noget over hos dig. Og det bliver endda i visse Facebook-grupper sat i system, at man kan melde sig ind i sådan en gruppe og udveksle likes. Og noget af det, jeg synes, som en, der forsker i forhold til børn og unges brug af det her, så er det ret interessant at prøve at vide noget mere om, hvordan påvirker det, at den her et-kliks-interaktionsmulighed er på de sociale medier? Hvordan påvirker det børn og unge? Fordi det, jeg ved fra min egen forskning, er, at børn og unge kan ikke altid gennemskue nogle af de her dynamikker og rammer for kommunikation, som der skabes. Så hvis man sidder og er ked af, at ingen liker ens nye profilbillede, så handler det måske også om, at man skal have den her digitale dannelse, der siger en, at der kan være noget på spil i forhold til algoritmen. Der kan være en platform indenover, og
bestemme, hvem af mine venner, der skal udsættes for mit indhold, og måske har algoritmen vurderet, at det skal være det kommercielle indhold, der træder tydeligere frem. Så det at kunne forstå, hvordan likes indgår som på sådan et større plan i vores måde at relateres til hinanden på, det kan faktisk være ret vigtigt. Og ret vigtigt, at vi ved, at, det ikke, at vi ikke altid selv er herre over, hvordan vi kommer til at interagere med hinanden, men at platformen har rigtig meget at skulle have sagt der. Så det er vigtigt at sige, at teknologierne er ikke uskyldige, og platformen er heller ikke neutrale. Og nu kunne jeg godt tænke mig, at I, hvis I vil arbejde videre med det her, prøver at analysere jeres egen like-kultur på sociale medier. Nu nævnte jeg, at der var i hvert fald mindst 30 forskellige typer af likes, og I kan gå ind på et link her, og så prøve at analysere jer frem til, hvilke af de her typer har I egentlig selv brugt i jeres tid på sociale medier. Og det kan jo så lede an til, når I har udfyldt det her skema, og diskutere, jamen, hvilke likes har I benyttet? Er der nye typer af likes? Er der forskel på betydningen af likes på tværs af platforme? Det er der faktisk forskning, der peger på, at vi er mere rundhåndet med likes på Facebook, end vi er på platforme som Twitter og Instagram. At brugere faktisk vurderer et Instagram-like som mere værdifuldt end et Facebook-like. Hvilke typer af likes og reactions hører hjemme hvor? Hvordan anvender man overhovedet de her reactions? Er der reactions, der mangler på Facebook? Og så kunne man også bevæge sig over i det her spørgsmål, som handler om ansigtsarbejde, som jeg talte om tidligere. Hvad siger det at like noget om vores identitet? Kan man tabe ansigt i en medieret interaktionssituation? Kan det at få likes, eller det ikke at få likes, eller det at komme til at sætte forkerte likes, kan det føre til ansigtstab? I hvilke situationer oplever I det her stretched face, altså at I faktisk er mere sårbare eller udsatte for at blive vurderet over tid, fordi I har måske engang liket noget eller delt et opslag på Facebook, som ligger der og måske ikke har fået nok likes? Hvordan arbejder vi egentlig med at opretholde ansigt på tværs af sociale medier? Det er noget, man kan diskutere, fordi vi foretager alle sammen ansigtsarbejde hele tiden. Og det er lidt interessant at tænke på, hvordan noget så simpelt som et enkelt klik på en opadvendt tommelfinger, det kan betyde så meget. Tak fordi I så med.